Hej og velkommen til forsikringsguide.net. Jeg vil i den her video forsøge at vise jer vores værktøj, vi kalder indboberegneren. Det er et værktøj, der skal hjælpe dig med at få den rigtige dækning på din indboforsikring og den billigst mulige indboforsikring. Det er sådan, når du bestiller en indboforsikring, så skal du angive en forsikringssum. Og den forsikringssum, den skal svare til værdien af det indbo, du nu måtte have. Det indbo, vi snakker om, det er alt løst indbo i dit hus eller din lejlighed. Det kan være tæpper, køkkengrej, gardiner, tøj, møbler, computer osv. Det er altså rigtig mange ting, og det kan være lidt svært at overskue og få lavet en nøjagtig beregning af værdien af det her. Derfor har vi lavet lidt hjælp til dig. Vi har lavet en simpel beregner, der kan give dig et overslag over værdien af almindeligt indbo, det mest almindelige, baseret på størrelsen af din bolig. For at bruge den simple beregner, så angiver du herunder simpel hurtig overslag. Der kan du angive et boligareal i kvadratmeter, det kunne fx være 200 kvadratmeter, og et antal rum, det kunne være 8 rum. Hvis du har 200 kvadratmeter og 8 rum, så foreslår den, at du har en værdi af almindelig indbo på ca. 920.000 kroner. Det vi gør simpelt er at gange boligarealet med 3.000 kroner, og vi ganger antal rum med 30.000 kroner, så det er også en beregning, du ganske simpelt selv kan lave. Den er baseret på hvad værdien normalt er for danskerne. Det vil jo nok være sådan, at værdien måske er anderledes for dig, og derfor anbefaler vi, at du laver en avanceret beregning. Vi har lavet værktøjer, så du kan gemme din beregning og vende tilbage til den senere, så du altid kan sørge for, at den er opdateret, og så du kan i ro og mag kan printe den ud og gå den igennem og se, om der er noget, du har glemt. Det fungerer sådan, at du går ned under avanceret beregning, og her har du nogle prædefinerede felter, som vi har lavet for dig for at hjælpe dig til at huske, hvad er det for nogle ting, vi skal have med i sådan en beregning. For eksempel så har vi lavet en dagligstue, en spisestue, nogle værelser, entré, køkken, garderobe, altså rum, der normalt er i et hus. Hvis det nu er sådan, at du ikke har en decideret garderobe, så kan du trykke på den her knap og slette garderoben. Du bliver spurgt, om du ønsker at gøre det, og så trykker OK, så er den slettet. Du kan også flytte rundt på dem, hvis du ønsker, at dagligstuen skal stå under spisestuen. Du kan angive et nyt navn, hvis du mener, at første værelse er det et børneværelse. Det næste her, det er et soveværelse. Så mangler der et gæsteværelse. Det kan vi tilføje hernede under tilføje nyt felt. Tilføje nyt felt. Der tilføjer vi et gæsteværelse. Og så kan vi rykke gæsteværelset op, så det står sammen med de andre værelser. Når vi så skal angive værdien, så starter vi heroppe fra top med spisestuen, trykker på ret værdier, og her er så angivet nogle felter på forhånd, som igen skal hjælpe dig til at huske, hvad er det vi skal have med. Vi skal have gulvtæpperne, gardinerne, lamperne, møblerne. Vi har måske 1.500 kroner gulvtæpper for 1.000 kroner gardiner, og her er det vigtigt at angive genanskaffelsesværdien. Hvad er værdien, hvis jeg skal ud og købe tilsvarende gardiner i dag? Lamper for 1.000 kroner, møbler for 10.000, og så har vi et specielt dyrt fladskærm i spisestuen. Jeg ved ikke, hvorfor vi har en fladskærm i spisestuen, det har vi, og den koster så 25.000 kroner, for eksempel. Når vi er færdige med at skrive ind her, så trykker vi på afslut ændringer. Og værdien er opdateret. Du kan se hernede under, der kan vi se den samlede værdi. Det samme gør vi for alle de andre. For eksempel så er der også en, der hedder almindelig indbo. Her går vi ind og skriver værdien ind af almindelig indbo. Vi har måske for 5.000 kroner bøger stående. Vi har legetøj til børnene. Det er typisk højere værdi, end du egentlig tror. De har mange ting, de børn. Når vi er færdige, afslut ændringer, og så kan I se, så opdatere værdien med det samme. Når vi engang er færdige og ikke mener, at vi kan komme på flere ting, så kan vi printe den her ud. Det gør vi ved at trykke på gem beregning og generere printvenlig udgave. Så kan vi skrive en e-mailadresse ind, info@forsikringsguide.net,
Og vi kan angive en overskrift. Min indboberegning. Og så kan du få lov til, markere her, at du ønsker at modtage nyhedsbrevet fra Forsikringsguiden. Vi sender max ud en gang om måneden, og nok i virkeligheden sjældnere. Gem og print din beregning. Og så åbner der et nyt felt her, hvor alle felterne og værdierne er fyldt ud. Og i bunden ser vi den samlede totale indbosum. Du kan printe den her, du kan tage den med dig, og på din e-mail, der har du nu en kode og et link, som du kan klikke på og gå tilbage til hver en tid til din indboberegning. Der er ikke nogen oplysninger koblet op på din indboberegning om ting som din adresse og dit navn og CPR-nummer osv. Vi ønsker ikke at have de her oplysninger gemt sammen med indboberegningen for din sikkerheds skyld. God fornøjelse med vores indboberegner. Vi håber, I kan bruge vores værktøj, og hvis I har nogle gode idéer, så kom endelig med en kommentar i kommentarfeltet til os.